Cypher, Sofa Edition. Normalt. Svært at fokusere som unge, når tanker de forbander dig. De bruger elektronisk data som en handelsvare. Lever kun på Instagram og smiler til de kameraer. Verden den er stor, så ikke blame mig, for jeg har bare tanker falder sammen, for jeg er ung og naiv. Med lidt rod i mine tanker, jeg har drukket mig stiv. Fucking ingen idé, hvad jeg vil nå i mit liv. Men verden kører lige forbi mig som et lokomotiv. Flinke mennesker alle vegne, og piger der vil forkæle mig. Aldrig lyttet til de folk, som der vil stoppe min grind og fælde mig. Holdet lige i ryggen for en skjold og lagt i lænker. Ny generation bitch. Rollerne har vendt sig for at have konger på hånden, og man vil bygge det op som korthus. Holdet har min ryg lige fra København til Aarhus. Jeg kan holde til det meste, så jeg er lidt ligesom en sportsblues. Ich gucke diese Bars und ich brauche kein Kochbuch. Kan jeg cut it? 30 timer i studio, har ikke sovet natten ud. Dæmonerne malet på væggen og stue. Fra feature til feature, fra nummer til nummer. Ødelagde mig selv for at kalde mig selv kunstner. Psykotisk i døgndrift, mistede min håndskrift. Elsker når du validerer mig som et 12-tal. Faldt det for dig, du kan kalde mig din stuntman. Handlede ikke om penge til det blev kort og content. Født under kaos med navlestreng, vikler rundt om nakken. Forfulgt og jagtet af statsmagten. Fader hvor skabte verden ind på 7 dage. Jeg brugte barndommen på at overleve i vanget. Nu svinger man tryllestav, man har ikke noget iPad. De forstod aldrig hvad man sagde, ligesom Anders Sand. Den rette mand til at myrde en cypher. Kan ikke strejfe mig, når jeg sætter mål som en striker. Det er jeg bringer poesien tilbage til rappen. Fuck jer der kun rap om hvordan I kom fra 0 til alting. Det er mere til livet end at være gangster og have bitches og penge. Fuck jer alle sammen, jeg tjekker ud på alle 3 ting. Det er en joke, er ikke så god til piger. Det med at spille stor er ikke min ting, og det forbliver. Tager stolthed i at være mærkelig, for har du nogensinde set en kendt person med et helt normalt gevir? Fuck at være nonchalant, fuck at ikke give en fuck. Virker den nyde lid, har overhovedet ikke plads til brok. Skriver alt en tekst, tror aldrig jeg kan få nok. Føler bare min hjerne kunne blive ved, jeg er ligesom Sisyphus. Tænker bare min ven, sæt dig ned. Verden er i kaos, siger min ven. Jeg siger homie, det ved jeg godt. Men homie lider godt, lider top. Intet problem, når vi bor i Danmark. Vi har en grund til at klage, gå rundt og spille svagt. Det er kaotisk. De her rim giver mig lange tanker. Min musik spilles på kæmpe scener og synges og operasanger. Har allerede endt der, var fængselsfanger. Og skal ikke ind i de dårlige episoder, hvor blod og skud på min ruder. Hvem skal stå dumme mig og ren satire? River min opfattelse ned som et stykke papir. Løser det, man skal bare løse de rigtige knuder. Ha' tålmodighed og tro på de troværdige guder. Jeg er indre krig, er helt skæv, flyver væk som en tandfe. Spiller musikken langt ud fra træstammen. Kan ikke trække vejret på grund af gasflammen. Bliver bumpet af rammer af radiationsflammen. Mine tanker laver rotationer, ikke pres på de sure citroner. Ellers kommer de store dæmoner. Det tror jeg dig, din skurke skaber ind til nogle kloner. Ender altid i de største situationer. Det er de der ghetto-dreng, der altid træder over tæerne. I kommer op i mine zoner. Jo, det er KC. Industrien den blev kvæst som en flaskedreng. Og nu bliver der råbt og skrevet, ja det er alle vejen. Så smash det fucking beat, ligesom Peter Line. Og skift facade fra den pæne dreng. Men mig er upcoming, så jeg skal ære de vise. Mine bar skal tykkes på, for de er svære at spise. Og jeg vil stå på orange, før jeg ligger i min kiste. Så nu er det første G, og fuck alle i 9. Men respekten den er vokset for en arrangør. Jeg har indset, hvem der er blevet amatør. Fuck dårlig planlægning, jeg har sagt det før. Så det stikker det den skablige kør. Jeg tager min frak af og slutter af på en takketal. Træt af dagens løshed er blevet maksimalt til smoothie bakkedal. Og jeg har en plan, men det hele er ok nu. For det er lagt tilbage, ja det er lagt tilbage. Ask, du har brugt 20 løg på nyt tøj, men det mangler smag. Stenhår i din stone, men det var parmesan. Alt for cheesy med dit smørhår som bakkedal. Normalt jeg er ikke til beef, men jeg er ikke nogen vegetar i dag. Maximal flow i min tankebane. Folk det suger blod ligesom Dracula. Du er egentlig okay, jeg er bare en marginal bedre rapper ligesom Andersen. Du vil front mig med din punchline. Pak din håndtegn, for du er en popdreng. Kommer lidt for sent, ja det er boss time. Lægger linjen tæt, så nu er du offside. Tog en omvej for grohøjt med de gamle rødder. Helt nyt fodtøj til de samme fødder. Lægger mine timer, så jeg en dag kan lægge budget. Alt for store ambitioner til nogle baby steps. Fuck
hvad du siger, skal ikke have de papir. Lægger ikke et track for, ligeglad med hvad du giver. Jeg skal rap i et årtier, så du kan regne med at blive Sofia Pier. Jeg skulle dobbelttjek, sæt den i bare gear. Holdt mig tilbage, havde nogle ting jeg kunne have sagt. Glemte sang, som jeg egentlig skulle have lagt. De kalder mig Vandhavn, fordi jeg er fuld bagt. Og de ved, jeg ikke fucker med nogen fuld vagt. Langt fra mit mål, prøv jeg halvvejs. Min bror siger til mig, at jeg skal science. Min mor forstår endelig afhængig af mælk sky. Så jeg giver kærlighed til musik, for jeg skal passe supplies. De snakker stort, men hvad kan de? De siger, at de er de bedste, det der er intet sandt i. Jesus er bare det Guds søn, og kan ikke gå på vanji. Passer mig selv, for jeg føler, at jeg skal blive. Nu er det tid til at tage den om. Føler mig ikke voksen, selvom jeg snart skal tage 18 shots. Alt for lidt i boksen, jeg får doven for ikke rappet nok. Vil gerne flex og være en flashy fuck, men eneste gang jeg tæller bands er på job, når jeg går kassen op. Jo, og jeg siger til mig selv, mand derop. Mandet roder rundt i hovedet på mig som en nanobot. Jeg blander op lidt nasty stof i min plastikkop. Racker op til halflay, garderoben du Askepot. Askerpot, med et bat så stor, jeg ligner Lancelot. Var rester 0, mix det shit. Tag et par for passen blandt, det går som det plejer i en cypher, mens jeg bashes fuck. Det er så kliché at sige, men homie, det er jo rigtigt nok. Snakker lort på borgen, men de ved ikke hvad de taler om. Kloden brænder, mens de prøver at splitte os op som Babylon. Her omkring det pengene der taler, du burde have en tolk for stress af folk, der ikke fucking fatter hvad det handler om.